Hvilken pige skulle det ellers være fra? Altså det var ikke for at være flabet, det var reelt set. Reelt set, så kunne det godt være, at der var nogle oversigter over, hvor meget tilskud der blev givet til diverse udtryk. Nå. Offentligt tilgængeligt. Jamen det havde jo været Ну что, vanvittigt пойдешь? godt tal. Попросишь, что не попросишь? Det er bare for at sige det. Men jeg forstår godt, hvorfor du lige kiggede. Ja, hvis vi ikke kan lukke ind på den der årets Nordkliniks tilskud og overføring til os. Ja, skal jeg ikke gøre det nu? Jo, det synes jeg. Ja, fedt, du gør der var lige. Vi Okay. lukker os ind på årets Nords Gigant. tilskudsliste, og så overfører vi den til os. Så det er lidt Dygtig. Smart. Men det er jo den, jeg kender. Jeg er også ikke kirkekak, så Hva? det er jo den, jeg kender. Jo, men jeg vil Den bare var vise dig, bedre. at i november har de Den var haft bedre. 51% afgiftserregning. Så det er mere end før. Ja, Det skal du huske at søge for indtræffe til Tokyo, så er der kurs i år, som er tilskudsberettiget. Så er det sådan, skal du søge et eller andet videnscenter, tror jeg. men det er som om. Og så får du nogle De kroner sætter eller pris. revision fra 1000. Vi skal lige tjekke nogle af dem her, når vi laver